Men så fristes jeg også til at spørge dig om, for det skal vi aldrig have fred for billeder. Det vil prøve i forvejen på, for der er mange reklamer lige meget, hvor vi er henne. Præcis. Faktisk har vi valgt at sætte systemet op på den måde, at vi sætter dem hver tredje vindue. Men også steder har vi en idé om at sætte op i midten af tunnelen, at vi ikke tiltrækker sig med passagerer. Så det er så kedeligt nogle gange at skrive i mit tog. Så man kan også det for finde inden i toget, eller hvad? Faktisk har vi blevet en metrobussør heldigvis til at sætte den længere ind mod midten af tunnelen, der normalt passagererne holder sig ude i siderne. Og der bør de os faktisk om at sætte det sådan nogle strategiske steder, så vi kan styre, hvor passagerer sidder. Ja, så patient på den her opfindelse i USA. Hvad er så det næste skridt for jer nu? Ja, altså vi er jo i dialog med mange metrobussører. Jeg har det på film. Jeg har det på film. Vi sætter så meget attraktivt. Det bliver en sportsfarve. Blå og grøn blandet sammen. Jeg mener, den grønne, den er dominerende. Hold da fest. Den er god nok. Så er det lykkes. Jeg bliver nødt til at lave bur til dem. F er interesseret. Kom vores en tur i F. Det har jeg aldrig troet om Signe. Hun har altid løbet alle af. Pino får lov. Hun har accepteret Pino. Han er åbenbart mand nok til hende. Han har virkelig kritiseret hende. Okay. Men det siger, du sidder på en grundlinje. Hun må ikke filme. Okay.